Lad dem lege i livstræets krone. Lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens port. Hej, jeg hedder Helene Frank. Jeg er vokset op i det danske mindretal, og jeg er ude ved DK Syd i dag for at deltage i en sangquiz omkring højskolesangen. Quizzen går ud på, at jeg får et ord, og så skal jeg gætte en sang fra højskolesangbogen. For Jutlandia, hun kommer som kaldet til slaget. Hjemme er æren hjemvendt fra jagt, og sømanden hjemvendt fra havet. Super. Jeg er jo vokset op i det danske mindretal, og derfor fulgte vi det danske skolesystem i den forstand, at man havde morgensang, for eksempel. Det har man ikke på traditionelle tyske skoler. Så ja, vi havde morgensang, og til de her morgensange, der sang vi meget sange fra højskolesangbogen, blandt andet. Så det var jo det, de sange, jeg lærte, og det var igennem højskolesangbogen, at jeg lærte den danske sangskat at kende. Så det er dem, jeg kender bedst. Lad dem lege i livstræets krone. Lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens port. Egentlig er det jo en sang om frihed, kan man sige. Hvor man ligesom det her livstræ, der opdager man, at man har frihed, og man kan være sig selv, og det er en sang, der ligesom, ja, hvor man kan mærke, at det er okay at være sig selv, og selvom den siger, at der er mange, der er slaver og lænket fast til job og tid, så lad dem lege i livstræets krone og mærke, at livet faktisk er mere end arbejde, for eksempel. Æbler lyser rødt fra træernes grene. Høsten går ind, går igennem skoven ganske alene, stille i sind. Gyldne farver, sen sommerbrise, fylder hjertet med vemodig musik. Gårdene og en sen sommervise, fjern fra byens larmende trafik. Det at vokse op i det danske mindretal, det gør jo netop, at man får den her super dejlige del af den danske kultur, som hedder fællesang. Det findes ikke rigtigt på tyske skoler, og igennem det kunne vi få lov til at mærke, hvor meget det skaber fællesskab. Fordi det at synge sammen, det er jo faktisk videnskabeligt bevist, at når man synger sammen, så banker ens hjerter i samme rytme, og det gør, at man ligesom føler, at man er sammen om noget, og det er jeg super glad for, at jeg har fået med ind igennem den danske skole i Tyskland. I det danske mindretal er det et almindeligt fænomen at synge sammen til forsamlinger, som en tro-tradition. Eleverne synger sammen til morgensang i skolerne, kirkerne fyldes af fællessang til gudstjenester, og til særlige årlige højtider bringer traditionelle salmer familier og venner sammen. Sprogforeningens formand Simon Faber tager os med på mindretallets sproglige rejse gennem tiden og giver os et indblik i, hvordan nord- og sydslesvigernes folkesprog har udviklet sig i grænselandets mindretalskredse gennem tiden. Det er jo en spændende historie, der i virkeligheden handler om stærke nationale bevægelser i hele Europa. Men en del af det var jo, at man ville gerne kunne tale sit eget sprog.
hele vejen rundt, også over for det offentlige, som jo lige så stille begyndte at fylde mere og mere. I grænselandet var der jo den særlige ting i det, at efter 1864, så var det jo det tyske, der var administrationssproget her, og dermed var det danske blevet en form for mindretalssprog, selvom det i Sønderjylland faktisk var flertalssprog. Sådan startede det, og det man jo så lykkedes med gradvist at få, kan man sige, sit danske sprog vedligeholdt, og efter afstemningen jo også gjort til flertalssprog i Sønderjylland, men det har så efterladt andre mindretal på hver side af grænsen. Det helt specielle omkring det sønderjyske, hvis jeg må starte med det, så er det jo, at hvor dialekterne i resten af Danmark er stort set forsvundet, og det startede meget tidligt, fordi når man skulle ind til byen og tale fint og pænt, så var det jo mere og mere det rigsdanske, der tog over. Når man tog ind til byen i Sønderjylland før 1920, så var det jo tysk, man skulle tale. Så derfor har det sønderjyske ikke oplevet den der effekt, at det rigsdanske smitter så meget af. Og det er derfor, vi står med så stærkt et sønderjysk, som næsten den eneste dialekt, vi har tilbage i dag. De to mindretal, sydslesvigerne, der jo taler dansk, deres dansk er selvfølgelig farvet af, kan man sige, at de lever i Tyskland, man taler dansk, så man vil ofte kunne høre det, både på tonefaldet og også på ordforrådet, at den afsmitning finder sted. Det samme gør sig gældende for det tyske mindretal her i Sønderjylland. Der er jo produceret litteratur i Sydslesvig. Lad mig bare nævne Karen Johansen Bøjsen som en af de fremtrædende forfatter i den senere årrække. Ellers synes jeg, at jeg kan se, at der er en hel del romaner og andet, der er blevet udgivet også de seneste år, blandt andet omkring genforeningen. Anna Elisabeth Jessen for eksempel er jo nu ude snart med tredje bind i sin trilogi, den sidste hed Hjemsted, den næste kommer til at hedde Verdensport, som jo afspejler, hvordan grænselandets virkelighed er præget af det her samspil og modspil mellem det danske og det tyske. Et andet aktuelt litterært værk fra mindretal af danskerne findes i mange modeller, hvor 15 unge med bindestregsidentitet deler deres unikke historier. Portrætterne udforsker deres oplevelser og kulturelle identiteter, som medlemmer af mindretallet i grænselandet, med repræsentanter for både det danske og tyske mindretal. I dag har vi inviteret to unge elevambassadører fra Grænseforeningen til at give os en forsmag på mindretalsslang og fortælle om deres to kulturelle opvækst i grænselandet. Hej, mit navn er Leif. Jeg flyttede til Danmark for 12 år siden. Jeg kommer fra Tyskland, og jeg er del af det tyske mindretal. Og i dag er jeg her ved DK Syd for at fortælle om mindretallet. Hej, mit navn er Franka, og jeg er blevet inviteret fra DK Syd i dag her for at tale lidt om det danske mindretal i Sydslesvig, og jeg kommer fra AP Møller Skolen. Altså, ordet husmester bruger vi i dagligdagen i skolen, og det betyder egentlig bare pedel. Og det skyldes bare, at husmester er sådan den direkte oversættelse fra det tyske ord, hvor vi siger Hausmeister. Altså i det tyske mindretal har vi jo to eller tre sprog sådan set. Vi har dansk, tysk og sønderjysk. Og så blander vi tit tyske og danske sætninger, men også tyske og sønderjyske sætninger. Så hvis man siger, das gie ich nicht, det jeg gider ikke det her, das gie ich nicht. Ja. Altså for mig har det jo haft stor betydning, fordi når du flytter til et nyt land, så har du jo svært med at komme ind i kulturen, og hvis det bliver gjort nemmere for dig at kunne tale dit eget sprog og samtidig lære det nye sprog, så er det jo bare noget godt. Og når man så er tosproget, så er det bare en kæmpe fordel.
Ja, jeg personligt synes faktisk også, at jeg har gavnet virkelig meget af det. På den ene side, fordi hvis jeg er i Danmark, så har jeg det bare meget nærmere måde at kommunikere med dem. Men også fordi alle mine venner egentlig synes, det er sådan mega fedt, at jeg er opvokset i tosproget. Og så synes jeg også, at jeg får en rigtig stor del med fra kulturen. Ja, og så har man jo også muligheden for alle de her ting, man kan i mindretallet. For eksempel gå på mindretallsskolerne, hvor man også har fordele af, selvfølgelig. Særligt også, at vi senere, altså at jeg kan læse i Danmark, det synes jeg er mega fedt. Plus det. Og i arbejdslivet. Endnu senere hen. Ordet regnskærm betyder egentlig bare paraply. Og her har vi igen det, som vi også havde ved husmester, at vi bare direkte oversætter det, fordi regnskærm i tysk er Regenschirm, og det, som i tysk jo gør, er, at vi navngiver tingene, som det, som de bare er. Altså, det er bare en skærm, der afskærmer dig fra regn, så derfor regnskærm. Ja, ich sparke den Ball. Det er også igen en blanding af en tysk og dansk sætning. Altså, ich sparke den Ball betyder, jeg sparker til bolden. Og i stedet for at sige ich trete, hvilket vil være det tyske ord for at sparke, siger vi ich sparke. Og så siger man ikke ich sparke, man siger ich sparke, fordi på tysk, når der er sp, så siger man tit sp i stedet for sp. Altså, jeg personligt har oplevet, at folk synes, det er sådan lidt mærkeligt, fordi jeg ikke har direkte familie, der kommer fra Danmark. Altså, ja, min farmor, hun blev faktisk født i Tyskland, og så flyttede hun op til Danmark, så derfor fik hun en stor del fra det danske mad. Men jeg har ikke noget direkte dansk i mig, så de synes, det er sådan lidt mærkeligt, at jeg så går på en dansk skole og også var på dansk børnehave, selvom jeg ikke har nogen danske rødder. Ja, det er også der er mange der slet ikke, altså fra folk der kommer længere væk fra, de kender jo slet ikke til mindretallet. De ved slet ikke at det eksisterer. De tænker bare at grænsen er en streg, og på den ene side er man tysk, på den anden side er man dansk. Og det her med mindretallslivet og at man kan være tysker i Danmark og omvendt, det ved mange jo slet ikke. Og de er også overrasket over det. Faktisk har jeg også oplevet at der er nogen der er sådan lidt jaloux på det. Særligt fordi vi jo har en, altså at Bymøllerskolen er jo meget flot og ny skole, og der er mange fra Slesvig, der ikke synes, altså det er retfærdigt, at de skal gå på en gammel skole, og at vi så faktisk har den der nye, flotte skole. Ja, det er også en af fordelene i mindretallet igen. Flotte skoler. Altså en opklipper, det er bare en sticker. Og det er igen det med, at vi roder rundt i de begge sprog, fordi opklipper er bare på tysk aufklipper. Og igen, det er bare den der direkte oversættelse, og det er noget, som vi gør så hyppigt i vores dagligdag, og vi lægger overhovedet ikke mærke til det. Så derfor, hvis vi har brug for en sticker, så siger vi hyppigt bare opklipper. Det er sjovt, fordi forskellen mellem... Altså i det tyske mindretal, der er det mere sådan, at man blander sprogene i sætningerne med tyske og danske ord. Og i det danske mindretal, der oversætter de ord for ord. Igen, ich bin klar, det er bare en direkte oversættelse af, jeg er klar. Eller ikke en direkte oversættelse, men det er en blanding af, med sætningen, jeg er klar. Og egentlig vil man sige et andet ord på tysk end klar. Fordi klar, det betyder mere sådan gennemsigtigt på tysk. Men vi bruger ordet klar, som man gør på dansk. Altså, mine børn vil jo sikkert være mere tysksindede, fordi jeg kommer fra en tysk familie. Jeg synes heller ikke, at jeg vil opdrage børnene tosproget. Undtagen min partner er modersmålsdansker, så selvfølgelig. Men jeg synes ikke, jeg kunne opdrage et barn tosproget. Så det vil jeg overlade til systemet, hvor jeg også har lært at tale begge sprog. Jeg tror faktisk, at jeg ville prøve på at opdrage dem to sprog, men også sådan med to kulturer, fordi det er jo også det, der udgør den danske mindretal. Ikke kun, at vi taler dansk, men også, at vi har den her danske kultur, som vi bare bruger i vores hverdag. Og jeg ville så i sidste ende prøve på, at mit barn både får lidt af det tyske og både noget af det danske,
for så dermed også at kunne opvokse multikulturelt. Det var vores indslag om slang i mindretallene. Tak for det så meget i dag. For Jutlandia, hun kommer som kaldet til slaget. Hjemme er æren hjemvend fra jagt, og sømanden hjemvend fra havet.